Nej, der er ikke. Der er en, der har ødelagt bilen. Ja, den er ja. Electronic. Ja. Ja, ja, den er på. Fætterne på el. Ja. Altså, jeg synes, det er fedt det der, man gør motoren. Jo, men så nærmer man lige sammen med nære på skammen. Der kan man flyve ud og sådan noget. Styrer den ikke. Trick fight. Det er ikke godt. Jo, han var bare dygtig. Han skal nok flyve. Ja, han kan nok flyve. Jeg troede også lige, det var gået galt. Det var sådan ikke. Det kunne godt i fingrene af ham, når han sidder i rigtig fint. Det er faktisk meget god lyd, den her. Ja. Du sidder med en på stolen. Synes du? Du har selvfølgelig også lavet en på. Nej, det er også rigtig stor. Til svævefly. Før han skulle på hovedet. Til masken. Så du din bil, Ja, så jeg. det er dig ude. Ja, jeg skulle lige lede lidt efter, hvis ikke vi var der sat. Og nu står han sgu helt stille i luft. Det blev det helikopter. Det skulle være ikke en helikopter.